Jamen, så er vi kommet ind på et værelse, og der er jo rigtig, rigtig flot ryddet op. Det er mig selv og Mikkel, der bor herinde, og vi har altid styr på det oprydning der, så det kan jeg bare se. Altså, det er bare dejligt, ikke? Men ellers så har vi valgt at tage PlayStation med, for tiden den skal bruges på lidt andre ting også en gang imellem. Ja, og så Mikkel, han er jo også i gang med at studere lidt, så... Han har også sin bog med, selvfølgelig, så det er også dejligt, og jeg prøver også at læse lidt en gang imellem. Men ellers så har vi selvfølgelig også lidt lækkerier her til at hygge os lidt med, lidt cashewnødder og lidt bars og lidt slik og sådan lidt, det skal der også til. Så. Men det er sådan, vi bor. Men det er fint, at vi bor så tæt alle sammen. Ja, det er Young Guns, der er herinde. I hygger jer. Og der er også rigtig flot ryddet op herinde, kan jeg se. Det har I lært hjemmefra fra mor. Hva? Fint deroppe det hele. Det er sgu godt hygge. Hygger jer, der sgu da. Og herovre på den anden side, jamen det er så vores kære behandlerrum. Og det er jo her, vi også bruger meget tid, fordi det er jo også en vigtig del af det. At få noget godt behandling. Og vi er så heldige at have tre behandlere med. Så ja, lige nu der er Robin på Brixen. Men det er egentlig ikke så ofte, han er det. Det skal han have. Men der er Kickenborg, som har styr på det hele her. Vi lige prøve at høre Kickenborg, hvad han siger til at være med her på sådan en tur her. Lars, hvad siger du til at være med på sådan en fodboldtur her? Det er jo altid hyggeligt, jo. Altså, vi laver lidt af hver knokler hver dag og holder jer ikke kørende. Ja, jo. Men du er også tilfreds med det hele. Rammerne, de er gode nok hernede, synes du? Det er fint. Det tror jeg ikke, det fås bedre. Nej, det er godt. Jamen, jeg tror, vi går videre så. Vi har tre fyser med hernede, og så en massør, som Lars der, og så har vi to fysioterapeuter med, så vi er godt stillet ind, og så har vi endda også vores fysisk træner med, Torben. Så det er så ham, der laver lidt af det hårde træning engang. Men jamen herinde, det er så Kajs rum. Det er jo vores alt mulig mand, vores gode holdleder, der står for at have tøjet klar til os. Og vi kan allerede se her, det ligger klar til, at vi skal ud og træne i morgen. Og det viser, at vi er hjemme, så det er dejligt. Vi føler os hjemme, når vi kommer herhen til Kai, og som vi kan se, så har han jo dansk kaffe med sig, og vi kan også sætte os lige og få hygge os lidt med Kai og få en god kop kaffe, så det er rigtig lækkert. Og der er altid en god hyggesnak herhen med Kai, så det er dejligt. Trænerteam har valgt, der skal sættes hold på, hvem der skal tage materialer med ud. Så alle ting, det sætter Kai ud, og så er tingene klar til, at man skal hen. Hvis de så ikke har alle tingene med ud, jamen så er der selvfølgelig bøde, så det er meget godt. Men jeg tror egentlig, at vi skal sige tak for den her gang, og så håber vi ses igen. Nu har jeg lige fået et indblik i, hvordan vi har det her i Tyrkiet. Det er rigtig gode forhold, men ha' det godt.